I denne video vil jeg bevise sammenhængen mellem areal og startfunktion. Sætningen om arealfunktion, som vi har her, siger noget om, at hvis funktion f af x er kontinuet og har positive funktionsværdier i et interval a og b, vil arealfunktion af x være differentiabel. Og derfor må det altså gælde, at a mærke af x er så f af x. Altså at arealfunktion for f er også en startfunktion til f. Og selve beviset, som vi har hernede, der forudsætter vi, at funktion f er voksende, da dette gør, at beviset bliver mere overskueligt. Og vi benytter tretrinsreglen for funktion a, og i første trin får vi altså delta a er lige med ax plus h minus ax det, og i andet trin, hvor vi skal finde handling, bliver det altså delta a over h er lige med ax plus h minus ax det over h. Og så her gælder det altså, at hvis h er positiv, vil arealvæksten delta a ligge mellem f af x gange h og f af x plus h gange h. Derfor må det altså gælde, hvis h er positiv, at f af x gange h er større eller lige med delta a, som er større eller lige med f af x gange h. I tredje trin, der dividerer vi med h, får vi så, at delta a f af x er større eller lige med delta a over h, som er igen større eller lige med f af x plus h. Og hvis vi lader h gå mod 0, vil f af x plus h gå mod f af x. Derfor bliver delta a en mellem to størrelser, som begge indsnævrer sig om f af x. Derfor får vi altså udtrykket mærke af x er lige med lim over delta a over h, som er så f af x.